Ifølge klimaforskerne vil der med årene blive færre dage med godt vejr og flere dage med kraftig regnvejr, og dermed også risiko for stadig flere oversvømmelser af udsatte landområder, også på Vestegnen. Med udsigt til disse store ændringer i det danske klima er ikke mindre end 6 borgmestre fra Vestegnen gået i samarbejde om en forebyggelse mod de kommende kraftige regnskyl, som tidligere har oversvømmet store områder i både Vallensbæk og Ishøj. De 6 kommuner i projektet er Albertslund, Brøndby, Glostrup, Høje Taastrup, Vallensbæk og Ishøj. Det er jo noget, som har været forhandlet længe, fordi vi mangler nogle flere rensebassiner ned langs Køge Bugt, eller ned langs Store Vejlå ud til Køge Bugt, og så mangler vi en nødpumpestation. Den har vi jo kæmpet for i Ishøj, at den skulle ligge her i Ishøj, så vi kunne få pumpet vandet ud i Køge Bugt, så det ikke løber over og laver oversvømmelser, som vi har set før. Det er det hele projektet er gået ud på, og det koster ca. 41 millioner i alt. Det sidste store skybrud fandt sted den 2. juli 2011 og kostede forsikringsselskaberne 4,9 milliarder kroner i erstatning til 90.644 skader. Klimaeksperterne mener, at de seneste voldsomme skybrud understreger, at der er brug for handling nu. Sådanne handlinger er dyre for de forskellige kommuner, men på Vestegnen vil Banedanmarks togprojekt København-Ringstedbanen bidrage økonomisk til de påtænkte nye klimaændringer. Banedanmark køber nemlig et stort stykke jord af Vallensbæk Sø, hvor banelæmet til København-Ringsted skal placeres. For dette stykke jord betaler Banedanmark 39 millioner, og de 6 kommuner har udregnet, at de nye klimatilpasninger vil løbe op i 41 millioner kroner, plus en yderligere udgift til en pumpestation. Der var en lille ekstra udgift, og det var netop til nødpumpestationen på 9 millioner. Den var vi jo interesseret i her i Ishøj, fordi den skulle ligge her i Ishøj, og derfor skulle de andre betale. Og vi har jo sagt, at det mest skulle være Vallensbæk, der betaler, fordi de ikke havde lavet de her rense- og vandbassiner gennem årene. Opsamlingsbassiner til vand, som så kan renses. Det trak lidt ud, men til sidst så fik vi en aftale i stand, de 6 kommuner, og Vallensbæk betaler, at de 9 millioner betaler de 7,5, og resten bliver så fordelt mellem de øvrige kommuner. Pumpestationer er opbygget på forskellige måder. De kan være gravet helt ned under terræn, være delvis nedgravet eller opstillet på terrænet. I Avedøre står opstillet 2 pumpestationer i et åbent forum, hvorimod pumpestationen ved Ishøj Strand derimod tænkes nedgravet. Nødpumpestationen skal jo ligge på den her strækning, vi står på i øjeblikket. Jeg kan ikke sige helt præcist hvor, men det er på den her strækning, den skal ligge. Jeg tror som ikke, den skæmmer klimaet særlig meget, og det, jeg vil hellere sige det på den måde, det er en nødvendighed. Fordi ellers vil vandet jo svømme over, hvis vi kommer ud for store vandmængder. Det har vi jo prøvet før, desværre. De nye regnvandsbassiner bliver samlet set Danmarks største systemer til håndtering af regnvand, med en kapacitet på hele 900 millioner liter vand. Til sammenligning rummer Ishøj Sø ca. 34 millioner liter vand. De nye regnvandsbassiner rummer således ca. 24 gange mere vand end Ishøj Sø. Anlægget forberedes til at kunne modstå en 100 års regnhændelse, hvilket betyder, at et regnskyl som den 2. juli 2011 statistisk kun sker en gang hver 100 år. De store vandbassiner, aflastningsbassiner, rensebassiner, der skal laves endnu flere end det, der har været i dag. Så det er faktisk en ret stor nødvendighed, og det er faktisk en led i at bruge alle de mange penge til det formål også. Flere af de 6 kommuner har ikke været så hårdt ramt af store oversvømmelser som Vallensbæk og Ishøj Kommune, blandt andet Brøndby Kommune. Men alligevel har Brøndby Kommune sluttet sig til det store projekt. Det er jo med, fordi det er et fællesskab af 6 kommuner, hvor Store Vejlå-projektet kan komme i spil, og også i forbindelse med overløb. Det går jo helt op til Taastrup og Albertslund. Og så har vi Brøndby også med, fordi de er afhængige også af det her system hernede i Strandparken. Der er flere forskellige teorier om, hvilke klimatilpasninger, der kan modsvare de kommende store vandmængder. Men de 6 kommuner ved fra tidligere år, hvad der er nødvendigt på Vestegnen. Man ved jo ikke, om det er nok selvfølgelig. Du ved, at det modvirker det, for det er jo de ting, vi har måttet undvære gennem årene. Hele opstrøms og nedstrøms, som man siger i Store Vejlå. Der skal være nogle aflastningsbassiner, der skal være nogle regnvandsbassiner, som bliver bygget op, som også kan rense vandet samtidig. Det er sådan set en meget god idé. Du ved ikke, om det er nok. De har bare ikke været tilstrækkeligt før. Og det er det, vi råder bud på i øjeblikket, efter den ekspertise, som Hovedstadens Forsyningsselskab jo har i dag. Vi kan jo ikke gøre andet. Anlægget placeres syd for Vallensbæk Sø. Rensebassinerne i Høje Taastrup
og den nye pumpestation ved Store Vejlås udløb i Ishøj Havn. Men inden det kommer så langt, så skal hele projektet principgodkendes i de forskellige kommuner. Det skal vedtages alle steder, det mener jeg i øvrigt, at det er efterhånden. Man har frem til juni, det er jeg godt klar over, men de fleste kommuner har allerede vedtaget det. Og så, så det fysiske anlægsarbejde, det er det, du også spørger om, finder jo først sted i 2014. Selvom Bane Danmark bidrager med et anseligt beløb til de nye klimatilpasninger, så er Ishøjs borgmester Ole Bjørstrup dog meget tilfreds med de seks kommuners samarbejde. Jamen, jeg synes, det er så et dejligt projekt, det er et, vi har savnet så mange år, som virkelig kan aflede vand på en anden måde, så det ikke oversvømmer. Vi har desværre, som du selv siger, haft nogle eksempler her inden for de senere år på, at det svømmede over. Og når man kan enes om at samle 41 millioner sammen, og det kan man kun, fordi man får de store erstatningsbeløb fra Ringstedbanen. Kommunerne har ikke kunnet enes om det før, hvis man skulle trække det op af kassen hver især. Nu kan vi, fordi nu er det et mindre beløb, der står til rest. Og der får vi jo en fordel af den her nødpumpestation, som skal ligge i nærheden af, hvor vi står. Og det er vi meget tilfredse med.